Jeg vil nu fortælle om, hvordan man finder stigningstal og linjens ligning ud fra to koordinater. Og i det her tilfælde, så starter vi, har vi to tilfældige koordinater, som hedder 2,1 og 8,4. Og til at starte med, så sætter man dem ind i sit koordinatsystem, som vi har her. Så har vi punkt 2,1 og punkt 8,4. Og så har vi en streg her, som vi skal finde stigningstallet for og linjen eller ligningen for. Vi starter med stigningstallet, hvor vi starter med at sige, hvor vi skal starte med at finde, hvor meget den falder per 1 x. På x-aksen. Og det gør vi ved at sætte koordinaterne ind i en ligning, som hedder A, er lige med y1 minus y2 y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, som så er lige med som er lige med vores tal, som er 4 minus 1 divideret med 8 minus 2, som er lige med 3 divideret med 6, og som så er vores, som så også er en halv, som så er lige med a. Meget lang forklaring. Og det vil så sige, at for hver gang vi går 2 ud på x-aksen, så går vi 1 op. Så vi nemt og simpelt kan finde ud af, hvor vores linje kan skære y-aksen. Så finder vi skæringspunktet, og det gør vi sådan set ved, at vi starter med at gå 1 ned. Og ved den var på 1, så kommer den ned på 0. Og så går vi 2 hen, så den ender i 0,0. Så vi ved, at vores linje skærer i 0,0. Skriver vi her. Som er flot smiley. Og nu skal vi så vores ligning for linjens ligning, som hedder y er lige med a x plus b. Der har vi så vores a, som er som var en halv, 0,5. Så det indtil videre har vi den til at hedde y er lige med en halv. X plus b. Og så vil vi nu finde b, som er der det punkt, som linjen skar, som jeg faldt lige fra. Jeg tænker forud for mig selv. Så hedder den y er lige med 0,5x, da vi ikke har brug for 0. Så ved vi, at linjen starter på 0 og går en halv op, hver gang den går 1 ud. Og så har vi stigningstallet og linjens ligning. Nu vil jeg så vise, hvordan man laver en linje ud fra en ligning. Og i det her tilfælde er vores ligning 2x, eller y er lige med 2x plus 3. Og for at finde linjen, skal vi indsætte et punkt,
Så to er gange et eller andet, og så finde det punkt på y-aksen og x-aksen. Og i det her tilfælde, så er x en uafhængig variabel. Så det kan være et hvilket som helst tal. Og så i det her, så starter vi med at sige, x er lige med 3 nu her. Så 2 gange 3, det giver 6. Så finder vi det der. Og så siger vi 2 gange 4, det er 8. Så har vi der. Sådan siger det. Og så vi ved også, at linjen skal skære i plus 3 på y-aksen. Så har vi en linje, der går her. Sådan meget fra tegnet. Og så har vi vores linje. Og det er simpelt nok måden, man finder en linje, eller tegner en linje ud fra en linje.